Godt velkommen tilbage, og det er en ny dag. Nu skal vi lige... okay. Skal jeg nok huske. Hvad er det da? Okay, nu er jeg forvirret. Okay, hvad fuck skal man nu her? Skal man? Fuck. Nej, nu har jeg nok lavet en fejl eller andet der. Jeg ved nemlig ikke, hvad man skulle. Fuck, man, det er ikke godt. Og den loader igen. Ja, jeg har spillet en lille smule inden siden sidst. Det er så ked. Hvor er min ur nu henne? Godt, dejligt, skønt, underligt, simpelthen. Nu skal jeg lige finde min ur. Nu smutter jeg fra computeren, så hvis han står stille, så er det fordi, jeg er gået en tur. Sådan er det. Ja, fint. Det er jeg glad for. Ja, nu har jeg nok lavet en fejl eller andet med... Ja, fucked up, man. Den mission, der vil fuck op. Aner ikke, hvad jeg gider ham. Medmindre han har taget alle de ting, som jeg har favoritet, så er det jo fint nok. Så er det jo... Så kører det hele på skinner, du. God musik. Ved godt. Nej, nemlig. Sådan er det. Åh, jeg løb her. Må man ikke. Nej. Okay, slap dog af. Sådan er det tilfreds. Nå, nu håber jeg på, at det hele går alligevel. For helvede, mand. Jeg hader den der. Jeg kan godt lide, at hælen går bare igennem træværket.
Claus. Det er irriterende med den her program. Jeg kan ikke optage folk, når jeg snakker over Skype. Så skal jeg bruge Fraps. Den kan ikke finde ud af, at der er baggrunds endnu mere baggrundslyd. Nå. Bum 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 bum. Åh, jeg dør rimelig mange gange i den her. Det er så irriterende. Jeg skal lige skifte magi. Eller hvad fuck det kaldes. Magi. Den der. Det er fint. Jamen altså, Tjena, de er bare så fucked up, altså. De er simpelthen så dumme og røvhullige-agtige og alt muligt. Jeg skal lige over og have noget drik. Dags røvhul. Nope. Du der, du skal hjælpe mig. Altså. Jeg ved ikke, om sådan en dræk den ændrer på andre sammenhæng i spil. Godt. Let's go, let's go, let's go, let's go, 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 go. Godt nok. Dags. Oh, fuck. Der er ikke noget i den. Der er ikke noget i den. Jamen jeg tror, jeg glemte. Jamen jeg kan ikke huske, hvad man skulle gøre for at. Hvad for en kiste? Fuck. Nå, jeg prøver lige på at load. Oh. Jeg prøver lige at loade banen igen, og så kan jeg se om, hvad jeg kan gøre. Op med det. Nej, hold op. Så jeg vender tilbage lige om lidt. Godt. Jeg vil godt, at det ikke, jeg er ikke kommet derhen endnu. 100%. Men, jeg har fået ordnet det. Om det. Tak. Jamen det var fordi, jeg havde kommet til at trykke exit, eller hvad det hedder, for mange gange.
Jørgen Badesnis. Der er en lille misling. Tak. Nej. Nå, flyt dig. Godt. Nå, jeg har ikke nogen god hjælp. Jeg står bag dig. Hallo. Jeg er allerede 8.000 skridt foran dig. Au, for satan. Skidt dig. Ho. Du har en hæl. Nam nam nam. Ha. Godt. Nu skal jeg være stille. Skal lige være lidt stille. Det er også en af de baner, som jeg har lidt svært ved. Nej, come on, så går han ud og advarer. Hov, pil. Ideelt. Hvor skal jeg hen? Bang, se. Det er der. Jeg skal ned under, tror jeg. Skal man finde en nøgle, eller? Ah, det synes jeg ikke, jeg kan huske noget. Var der en nøgle hos ham måske? Ingen nøgle. Det er altså ikke særlig glad for det her. Jeg kan aldrig huske det her. Den mission, jeg hader mest, fordi jeg ikke aner, hvor jeg skal gå rundt henne. Jamen altså, for helvede.
Jeg kan ikke åbne den uden nøgle. Hvad fanden har jeg nøglen? Hvem har nøglen? Jeg har ikke nøglen. Det har jeg selvfølgelig ikke. Sådan. Oh, der er også en vej her. Nej, forkert dør. Skyrim. Jeg skal ikke til Skyrim, eller hvad? Det skulle jeg. What the? Og for satan. Kan ikke se noget. Åh, her dør jeg også rigtig mange gange. Jeg må til lige gå lidt højere op. Jeg kan ikke se, hvor han er. Hvorfor gør han? Der var du. Tak. Bumsedragt. Dreng. Også dig. Hjælper. Hey, au, det gjorde ondt. Hvad med at dø lige om lidt? Fuck er de? Jeg kan høre dem, men... Nå. Jeg optager igen lige om lidt. To sekunder. Og nu skal jeg lige sætte min ur. Så da det. Men tak fordi I så med. Jeg er rigtig glad for, at I har givet at se de her videoer, så... Fuck! Så er den ikke optaget, mens jeg har snakket. Fuck, mand! Jeg har lige været derinde for at hente en nøgle. Jeg ved ikke, hvorfor den gik ud. Undskyld, undskyld. Ej. Jeg har stjalet en lille masse kager. Jam, jam. Og nu ved jeg så ikke, hvor lang tid jeg har optaget lige nu. Men jeg er rigtig glad for, at I har givet at se mine videoer. Tak for det. Vi ser de her Skyrim-videoer. Spæk. Jeg synes godt, der var en eller anden galt. Vi prøver en gang til. Vi prøver igen og igen og igen. Wow, igen og igen. Wow. Godt. Hvor er døren henne? Der skulle være en eller anden her. Med et eller andet sted. Her, selvfølgelig. Jeg åbner ekspertdør. Men jeg tror nok også, at det bliver det sidste, fordi nu begynder min computer at være overfyldt med videoer. Jo. Lige i røven! Nej, det var det ikke. Det var ryggen. Sådan det. Og du der. Jeg har det ikke godt. Det har jeg altså ikke. Der kommer en hel masse lige om nat, kan jeg huske.
kan bare ikke huske, hvad for en vej de kommer fra. Om det er der, eller om det er her. Må jeg lige op og hjælpe ham, hvis jeg kan nå det. Nej, for jeg kan bare... Nej, så slog de ham ihjel. Nej, det var ikke godt. Nå, fik. Nej, så døde han. Han hjalp mig ellers så godt. Også dig. Du slog min ven ihjel. Jeg kendte ham ikke så godt, og han var faktisk ret modbydelig, men du slog ham ihjel. Hvad er det tavlet? En eller anden sted tavlet. Hvorfor gør hunden? Skønt. Nu skal jeg løbe i forvejen, fordi det, han er simpelthen så snot dum, mand. Han løber altid ned til en eller anden udyr, som nu kommer lige om lidt. Han doink! Det vidste jeg overhovedet ikke, den var der, altså. Oh shit. Åh, det var helt det der. Jeg har ikke set, hvor meget liv jeg havde. Der er en troldmand. Troldmand for os. Sådan der, tak. Nå, hvor blev du af, din tossede mongol? Au. Hvorfor? Hvem fuck slår mig hende? Nu gik han. Hvorfor gik han? Jeg redder hans liv. Så skrider han bare. Fuck ham. Hvor blev du af? For helvede, hvor blev han af? Der. Nå, okay, så skyder jeg dig bare. Sådan er jeg. Jeg er bare sådan en flinke fyr og alt muligt. Nu skal jeg lige se, hvor jeg skal hen nu. Ej, det er godt detaljeret mange ting, synes jeg. Især når man har den i fuld grafik. Jeg vil prøve at slå en høne, ja. Hvad? Ja, okay. Ja, flot. Du... Hvad fanden? Gør du det? Hvad? Har du nogle problemer? Hvad? Udsletter en hel by, mand. Hvad? Hvad? Ved I noget? Hvad? Hvad? Også dig? Hvad? Du vil også? Hvad? Hvad? Hvad?
Hvad? Og støj, hvad? Nå, kan så lige løb. Nå, og spændende, hvad? What the fuck? Hvor var det godt, det her? Lad mig tage med at dræbe høns. Det er ikke positivt på noget som helst tidspunkt. Ah, shit. Møg hund. Møg køler. Nå, hvor skal jeg hen? Fint. Åh, min ting. Nå, jeg tager det over. Ja. Nå, men jeg tror nok, jeg stopper nu, så bliver videoen måske lidt kortere, men jeg synes, det er fint nok lige nu. Ja, men tak fordi I så med. I må have en rigtig, rigtig god dag. Og hvis I gerne vil se mere, jamen, så trykker I synes godt om. Jeg spiller i hvert fald videre på den. Og så, ja, ses han.